Jeg kan tydeligt huske første dag, jeg startede her, og jeg tænkte bare, hold da op et stort sted, og jeg finder aldrig rundt her, og alle de mennesker. Det første Helle, det var Helle Wagner, som en underviser, som tog imod os. Og det første, hun snakkede om, det var, hvad er sundhed? Og der kan jeg bare huske, at jeg bare tænkte, ja okay, så er vi altså startet. Altså, jeg vil rigtig gerne arbejde med noget ulandsernæring. Jeg får ondt i maven, når jeg ser de her små børn, som render rundt og er meget underernæret eller fejlernæret. Det er nok drømmejobbet, eller komme til at arbejde med overvægtige unge mennesker. Det er en passion, jeg har haft i rigtig mange år. Du skal da også have sådan et produkt der på, synes jeg. Det er produktudviklerne, som har lavet posters omkring, hvordan bæredygtighed i produkterne. Ja, og hvordan man emballerer fødevarer. Men der er også herovre, så du kan godt sætte et produkt op der, når det kommer op. Det er det. Ja. Det, der er så fantastisk for mig i hvert fald, det er, at det er ikke kun et studie. Jeg har en kæmpe interesse i også at skulle leve sundt og træne. Og den her passion for overvægt er jo helt sikkert også kommet af, at jeg selv har vejet 26 kilo mere, end jeg gør i dag. Jeg håber, at jeg kan bruge mine egne erfaringer til at hjælpe andre. Det er jo ikke nok bare med at ændre den enkelte. Det er jo også noget med at ændre den kultur, vi er blevet en del af. Altså, det er hele vores kultur, hele vores samfund, alle vores grundlæggende vaner, som faktisk skal arbejdes med. Den inderste ring er her. Der ligger en rigtig sød historie bag, og det er, at jeg havde et rigtig tæt forhold til min morfar. Og inden han døde, der lovede jeg, at jeg ville blive den første kvindelige student i vores familie. Han lærte mig altid, at man skulle kæmpe for det, man ville. Så den har jeg med mig hver evig eneste dag. Jeg har den på hver evig eneste dag. Jeg tænker meget tit på, at han vil være blevet stolt af den person, jeg er i dag, og det, jeg gør med mit liv, og det tror jeg faktisk, han vil være stolt over. University College Sjælland.